og sagde, at du skulle have den stoppet. Der skulle noget ind der foran. Ja, nu ved jeg ikke med hans øje, hvordan det kommer til. Men du kan lægge den her ned, du skal se den bagfra. Det er sadelprøvning hos Annika, Lykke, Dalskov, på en hændingssadel, hvor der er for lidt stopning i. Rytteren falder for meget på bagsvisten, så den skal stoppes op helt fra bunden af igen. Men så, altså, men...